Han er dansk fodbolds største profil lige nu, men FC Midtjyllands Mohamed Zidane har endnu større fodbolddrømme. Egypteren, der ved et tilfælde havnede i Danmark, vil helt op på toppen af fodboldens pyramide. Han er kendt og berygtet for sine fantastiske driblerier, men også for at være en kompromisløs egoist, der har haft store problemer med at integrere sig både på og uden for banen. LPS fulgte Hedens Zidane i dagene op til Ulvenes topkamp mod løverne for FC København. Han siger, at hvis man får ikke noget spis, så kan man dø. Hvis jeg spiller ikke fodbold, så kan jeg ikke leve. Jeg elsker fodbold så højt, at det er mit liv. En egypter har indtaget Herning. Fodboldprofeten Mohammed har vundet alle boldglade hjerter. Mennesket Zidane har sikret sig resten. Så skal du bare komme for at tage op efter kampen. Ja, det havde jeg regnet med. Det er godt så. Jeg skal ikke dig ud, det er de andre, der har. Det er de andre, der ikke er så vildt. Ja, I skal bare komme, så vinder vi. Ja, det er bare jo. Om to dage vil Mohammed Zidane endnu engang blive tiljublet på hjemmebanen, når FC Midtjylland tager imod FC København. Et scenarie, ingen kunne forudse, da 17-årige Zidane tog på forretningsrejse med sin mor, og for første gang satte de dyrebare fødder på dansk jord. Ja, det er 5 år siden, men jeg kan huske, det var helt anderledes end Egypten. Det var helt forskellige kulturer og altså, med alt. Så det var lidt, jeg fik det en chok. Mohammed Zidane er ældst af en søskendeflok på 8. Hans forældre var bilforhandler i den egyptiske havneby Port Said. Han er også selv glad for biler, men drømmen har altid været rund. Jeg er meget stolt. Det har været min drøm at komme til Europa og spille i en klub og være en professionel og være en stjerne i mit land og min klub, og det er jeg nu. Zidane kom aldrig hjem fra forretningsrejsen med sin mor. Fodboldtalentet førte i første omgang til 4 sæsoner i AB. Kun Zidane lyser op blandet olandsk middelmålfarlighed. Og forrige sommer flyttede egypteren så til FC Midtjylland på den jyske hede. Når man kommer fra Egypten, et stort land, så er det pludselig skifter man til Herning, og der bor 50.000 mennesker her efter klokken 5 eller 5:30 om aftenen. Så der er ikke nogen mennesker i gaden, og jeg har selv set den lige før. Så det er totalt død, så synes jeg bare, altså hold kæft, hvor er det sindssygt det der. Men det tog bare tid, det mest, fordi jeg kendte ikke nogen mennesker her, jeg kendte slet ikke nogen. Dagen før braget mod FCK er Zidane tilbage i sit foretrukne element, det sidste træningssamling inden kampen. Efter 1,5 år har nu 22-årige Zidane vendt sig til de øde gader i Herning og til at se ud over sine egne fodboldstøvler. Vi modtog en 12-årig dreng, og på nuværende tidspunkt så tror jeg, vi har skabt en 18-årig dreng. Og det er jo ikke negativt lavet, tværtimod så er det nogle menneskelige ting, som der skal udvikles. Og det er det, vi har fået ud af det, og det er også godt, at hans fodboldspil er blevet hævet gevaldigt. Vi tager lige kvarter 20 minutter eller sådan noget lignende, hvor vi gennemgår nogle ting fra FCK's kamp imod Nordsjælland. Berg, han har fundet. På nogle områder, der er han jo en gave til fodbolden. Det skal der ikke have tvivl om af sig selv. De holdkammerater, der i perioder kan være hamrende irriterede på ham. De kan jo heller ikke undgå at stå og måre op og synes, det er helt fantastisk, det som Zidane han kan. Og andre gange, altså når det er sådan, at han har nogle af sine værste dage, jamen, der kan det selvfølgelig være en torn i øjet på mange. Man skal se lidt igennem fingre med altså den type, som han er, altså, fordi han er jo ekstrem egoistisk, og det er også det, der gør ham så god altså, i forhold til danske spillere, fordi han vil selv, og han er så aggressiv og så gær, at han vil så gerne have, at det lykkes for ham, og så ser han ikke lige de andre holdkammerater så ofte. Med 10 mål i 12 kampe er Zidane en af de afgørende årsager til, at FC Midtjylland er blandt SAS-ligaens tophold. Det har haft omkostninger at integrere en egypter på heden, men det har også været det hele værd. Nej, jeg gider ikke det. Han synes, du er her med. Kom lige her engang. Altså, jeg synes ikke, det er hverken far eller storebror. Altså, jeg er jo hans træner, og det er klart, i nogle perioder, der offer jeg selvfølgelig lidt mere energi på Zidane. Altså, der er lidt oftere, man lige skal trække Zidane til side, men jeg kan godt lide ham. Altså, jeg synes, han er en god fyr. Jeg synes, han er et ganske udmærket menneske. Så på den måde gør det heller ikke så meget at bruge lidt ekstra ressourcer. Grunden til, at FC Midtjylland har købt mig, fordi jeg var anderledes.
at fordi jeg var den type jeg er, og de vil ikke indrette mig, og det er derfor klubben nu hjælper mig meget. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. De har ikke brug, og de har lært mig, hvordan kan jeg være anderledes. De har lært mig, hvordan kan jeg godt være, hvordan jeg kan være dansker. Ja. Det er godt, Jesper. Vi snakkes ved så. Ses. Mohamed Zidans barndomsdrøm er gået i opfyldelse. Nu er han fodboldstjerne, og han er samtidig blevet forsidestof i hele Danmark. Dit hoved var uden priks. Forsid igen. Medierne stod også klart, at Zidane fik en betinget dom for at have slået en tidligere kæreste, og da han købte et ur på strøget i København, der senere viste sig at være stjålet. Jeg er bare en ganske udmærket person, hvor måske en gang jeg købte bare et ur, hvor det var stjålet, og så vidste jeg ikke, at det var stjålet. En gang jeg haft bare en problem med min ekskæreste, og så skete bare det, der skete, og så fordi jeg er så kendt, som jeg er, så bliver det bare en kæmpe historie i Danmark. Godt nok var det torskedumt at købe et ur på strøget, men omvendt, altså, det er jo den kultur, han kommer fra, det kan man ikke lade om på. Så det kan vi sådan set lidt grine lidt af. De andre små ting, der har været, altså det med kæresten helt fra starten af, jamen, det var jo nogle ting, han lærte gevaldigt meget af, som vi andre også lærte meget af, og de kontroverser, dem ser vi ikke mere fra ham af på nogle områder. Mohamed Zidane er blevet ældre, meget mere end halvandet år ældre i sin tid i Herning. Men han har stadig ikke helt vendet sig til janteloven. Det er også lidt med, at når man siger, at jeg vil gerne være verdens bedste fodboldspiller, så er nogen, der siger, hvem tror han er? Jeg siger ikke, at jeg er verdens bedste fodboldspiller. Jeg siger bare, at jeg vil gerne. Er det cool? Jeg er på den anden side mere. Jeg er ikke en blærer rov, jeg er ikke en... En smart rov eller smart ass, eller altså jeg er bare en ganske almindelig person, der er 22 år og spiller fodbold, måske kendt eller måske for meget kendt i Danmark, men altså jeg nyder bare mit liv, altså det er det jeg vil sige, altså når jeg kan, så nyder det bare, fordi jeg lever kun én gang. En hver kamp kan blive den sidste for Zidane lige nu. Alle forventer, at FC Midtjyllands guldfugl snart flyver fra heden. Drømmeklubben er mægtig i Real Madrid, men ikke for enhver pris. Jeg vil ikke komme til en anden klub i udlandet, hvis jeg ikke bliver tilfreds med, hvad jeg skal tjene og hvad jeg skal få fra klubben. Og så hvis jeg får ikke spilletid, og hvis jeg ikke er sikker på, at jeg kommer til spil. Fordi altså, jeg er så glad for FC Midtjylland. Jeg føler mig så tryggelig her i Herning og i klubben. Han vil ikke være klar til at komme ind og indordnes under helt vildt kæftrit af retning, hvor han ikke kan træde fri for forkert. Men kommer han til en klub, hvor han kan modnes lidt mere i de næste par år, så tror jeg, at alle veje vil være åbne for ham. Han kan komme til at spille for en af de helt store klubber og blive en meget stor stjerne i europæisk fodbold. Kampen bekræfter historien om en vellykket integration. Zidane er ikke længere kun den enestående egoist. Han er også blevet en medrivende medspiller. Jeg vil bare drømme og drømme og drømme, og jeg vil aldrig stoppe med min drøm i fodboldverden. Altså, jeg vil nå så langt i fodbold, at selvom jeg kommer til den største sted spil, så vil jeg drømme mere og mere, fordi det er det, jeg lever for. Zidane og FC Midtjylland vinder 2-0 over FCK. Egypteren har for længst sat sit aftryk på heden og på hele Danmark. Finde en ny Zidane, det er nok svært at finde en kopi af ham. Hvad er jeg glad for dig? Det vil gå ondt i mange hjerter. Omvendt så er Danmark også en udviklingsliga for de helt specielle gode fodboldspillere. Derfor kan vi heller ikke holde ham til evigheden. Hvis en dag jeg kan blive dansk statsborger, hvor de vil bruge mig, så er jeg helt klar til at spille for Danmark. Selvom jeg kommer til udlandet og spiller for nogle andre klubber i udlandet, jeg vil altid komme til Danmark. Jeg vil altid Danmark er en af mine hjemland. Prisen for Mohamed Zidane menes lige nu at kunne løbe helt op i 30 millioner kroner.